Hej med jer. Mit navn er Mathias Bjørnskov, og velkommen til Portrapport med Game Test. I dag skal vi kigge nærmere på Dark Souls Remaster til Nintendo Switch, som jo egentlig teknisk set er en genudgivelse af et remake af en gammel klassiker, fordi det oprindelige remake det udkom allerede i foråret til Xbox One og Playstation 4, men af en eller anden grund så får vi altså først Nintendo Switch udgaven nu. Det betyder imidlertid, at jeg har haft masser af tid til at spille Xbox One X-udgaven, som var virkelig flot, så jeg er egentlig ret interesseret i at se, hvordan Nintendo Switch-udgaven ser ud i forhold til. Og som I nok kan se, hvis jeg har spillet Dark Souls, det gamle spil, så ligner det rimelig meget sig selv jeg får ikke helt følelsen af, at det er en remaster så meget som Xbox One x udgaven hvor vi allerede her, hvis du kigger på faklerne, hvis du kigger på lyseffekterne, så er de væsentligt pænere, hvor Switch udgaven ser en lille smule mere flad og teksturløs ud, hvilket selvfølgelig er forventeligt, fordi det er en mindre kraftig konsol, men alligevel så får jeg ikke helt følelsen af den der remaster, som man får med Xbox One x udgaven til gengæld så synes jeg virkelig, at karaktermodellerne er ret flotte på Switch'en. Faktisk så er de, ja, nærmest 100% identiske med Xbox One udgaven. Men lyssætningen på Xbox One, prøv at mærke til den. Når vi går tilbage til Switch, så bliver det lige pludselig meget lysere. Det er nok mest en smagssag, om man kan lide, at det er lyst eller mørkt, men hvis du fx kigger ud i horisonten her på bjergene, så synes jeg personligt, at det ser væsentligt pænere ud, når det lige bliver lidt mørkere, fordi så fremstår det ikke lige så tydeligt, at det egentlig bare er et 2D-billede, som er sat ind i baggrunden, på Switch'en, der får jeg lidt mere følelsen af, at det sådan, ja, det er bare en baggrund, der er sat ind. Men på Xbox One X, der får vi mere følelsen af dybde. Til gengæld, selve kernen af gameplayet er præcis den samme. Det er lige sjovt at spille, det fungerer lige godt. Switch'en, den kører rigtig godt, både docked og håndholdt. Godt nok så køre Xbox One X udgaven med 60 billeder i sekundet, når man sætter på tv. Jeg skal sige, at mit capture kort det kan desværre ikke fange 60 billeder i sekundet, kun 30. Men når du spiller det, så kører det i 60, hvilket selvfølgelig gør en væsentlig forskel. Men det kan sagtens spilles med 30 billeder i sekundet, og man kan stadig have det lige sjovt. Der er dog stadig nogle steder, hvor man virkelig kan mærke en kvalitetsforskel, særligt på lydfronten. hvis du ikke allerede har lagt mærke til det, så manglede lyden af fodskridt altså fuldstændig på Nintendo Switch, og så er den generelle detaljegrad af lyden bare bedre på Xbox One. Udover det, så er de to spil dog ret identiske fra et grafisk synspunkt i hvert fald. Der er selvfølgelig stadig nogle ting, vi er det samme sted som i starten, skal jeg lige sige. Der er nogle ting som f.eks. faklerne, lyseffekterne, som er pænere på Xbox One. Men helt ærligt, så var det her remake af Dark Souls måske ikke sådan det vildeste remake til at begynde med, så det er ikke fordi, at jeg føler ikke, man mister noget ved at spille Nintendo Switch-udgaven. Dark Souls har aldrig været et sådan vildt pænt spil, men oplevelsen er den samme, og det synes jeg egentlig, at det der er det vigtigste. Jeg følte ikke på noget tidspunkt, at jeg spillede en værre eller ringere udgave af Dark Souls. Det, det føltes sgu ret autentisk, og der var også områder, hvor det egentlig var pænere på Nintendo Switch, der er også områder, hvor det er pænere på Xbox One, så man kan sige, at begge udgaver har både fordele og ulemper, men hymnen er det hele, hvilket jeg har sagt nogle gange, det kan man ikke sige, hymnen af det hele her, det er, Switch-udgaven er fed. Det er fedt at kunne bare spille Dark Souls håndholdt. Altså, det er jo enhver Dark Souls-fans våde drøm. Det passer sindssygt godt til det format. Og spillet er det samme. Det er mega sjovt, det er mega svært. Og hvis du godt kan lide sådan dungeon-crawler og action-spil, så er det perfekt til dig. Så helt klart, Dark Souls Switch. Det får en anbefaling herfra. Det er en fed remake. Det er en rimelig god port. Køb det, hvis du kan lide Dark Souls. Hvis du ikke kan spille Dark Souls, så, så giv det stadig en chance. Fordi det er sådan et spil, man bare skal prøve på et eller andet tidspunkt i sit liv. Det er virkelig godt. Så ja, anbefaling herfra. Tak fordi I så med.